Halløj derude, og glædelig fjerde søndag i advent. Dagens afsnit skal handle om 2. verdenskrig. Eller det skal egentlig ikke handle så meget om krigen som sådan, men mere om de tusindvis og atter tusindvis af soldater, der kæmpede og døde på begge sider i den her årlange konflikt. Mange tusind soldater, som blev dræbt i kamp, er nemlig blevet fundet og bliver i de her år gravet op af jorden på den øde lettiske halvø Kurland. En af de ting, der er særligt ved netop de her soldater, det er, at der er ret mange skandinaver blandt dem. Altså nordmænd, finner, svenskere og danskere, som kæmpede for fjenden, altså nazisterne, og deres jordlige rester er altså nu i gang med at blive undersøgt nærmere. Men det er altså ikke det eneste, der er særligt ved de her udgravninger, og det taler jeg meget mere om lige om lidt. Først skal jeg informere dig om, at det her emne det kommer fra Illustreret Videnskabs søstermagasin Historie, som vi også har haft bragt historier fra før. De har faktisk været nede og besøge de her udgravninger, hvor de faldende soldater bliver gravet op af jorden. Og dem har jeg altså fået nogle videooptagelser af, som jeg også viser dig lige om lidt. Og inde på Histories hjemmeside, der har de altså lavet en hel artikelserie om Hitlers vikinger, som de kalder dem. Altså de nordmænd, finner, svenskere og danskere, der kæmpede og døde for Nazi-Tyskland. Og hvis du har lyst til at læse endnu mere om det her, og selvfølgelig også alle mulige andre spændende historiske emner, lige fra ja, selvfølgelig 2. verdenskrig og drabelige slag til naturkatastrofer og seriemordere, ja, så har jeg altså smidt et link i beskrivelsen under videoen her, hvor hvis du bruger det link, så kan du altså få adgang til alt, hvad de har inde på Historiens hjemmeside, fuldstændig gratis i en hel måned. Der følger i øvrigt også en mobil-app med, hvor du kan lytte til de artikler, de har skrevet, fuldstændig ligesom lydbøger eller podcast. Så der er altså rigtig meget at komme efter, og jeg kan klart anbefale dig at tjekke det ud. Og som sagt, ja, bruger du linket der, så får du det altså helt gratis i en hel måned. Men nok om det, nu tager vi altså en snak om, hvad der skete, og hvad der sker den dag i dag med Hitlers vikinger. Som sagt, så bliver tusindvis af faldne soldater i de her år gravet op af jorden på den øde lettiske halvø Kurland. Som de fleste ved, så lod Hitler i år 1941 den brutale tyske krigsmaskine vælte ind over Sovjetunionens grænser. Og i de efterfølgende 5 måneder, der vandt tyskerne altså slag efter slag. Men pludselig vendte krigslykken altså, og Sovjetunionens leder Josef Stalin, han kunne nu tage sin hævn. Det endte blodigt for flere 100.000 tyske soldater på den her halvø Kurland. I slutningen af 1944 omringede den Røde Hær nemlig en enorm tysk styrke på Kurland. Og frem mod krigens afslutning, der blev 6 store slag altså udkæmpet her. På den måde der endte halvøen her som grav for 200.000 soldater fra begge sider. Mere end 10.000 skandinaver kæmpede for Nazi-Tyskland, og mange af dem mistede altså livet på Kurland. En krig er ikke slut, før den sidste soldat er begravet. Sådan lyder ordene fra Kim Block, som er en af de frivillige i foreningen Legenda. Han er selv kaptajn i den hollandske hær, og han ønsker ikke for nogen soldat at blive efterladt og glemt på slagmarken. Som han siger, så er det sidste, man ønsker sig som soldat, at blive glemt på slagmarken uden en grav. Especially like this guy we find over there who was just fallen in action. It's, he is missing. They are known that they are lost. They are in archives. That guy nobody knows. No. Og det foreningen Legenda gør, det er simpelthen at grave efter de dræbte soldater på Kurland for at finde ting, der måske kan identificere de døde. Og når du ser videoen her, så tænker du måske, at de godt nok graver meget voldsomt og hurtigt. Når arkeologer de graver efter fossiler eller lignende, så plejer de at grave meget mere nænsomt. Men der er altså en grund til, at de frivillige i Legenda graver så hurtigt, som de gør. Kurland er nemlig som sagt meget sparsomt befolket, og det gør, at gravrøvere har frit spil. Og det udnytter de altså til at plyndre de døde. Jep, Kurland er altså også et rigtig spændende sted for gravrøvere, som er ude efter alt lige fra hjelme og våben og medaljer til identifikationsskilte og alt muligt andet fra 2. verdenskrig. Alt afhængig af, hvad man finder, så kan den slags nemlig være flere hundrede dollars, ja, nogle gange faktisk flere hundrede tusinde dollars værd på det sorte marked. Legenda de udkæmper derfor dagligt en skjult krig med spader og metaldetektorer
i forsøget på at komme gravrøverne i forkøbet og give de døde en værdig begravelse. Og det er altså svært, for når først de her ting, som jeg nævnte lige før, de er fjernet fra skeletterne, ja, så er det altså umuligt at identificere de døde. Og det er altså derfor, det skal gå så hurtigt, når legender de finder de her tusindvis af skeletter, som ligger spredt nogle gange kun få centimeter under jordoverfladen. De frivillige, som for eksempel Kim Block, ved nemlig udmærket godt, at hvis de ikke får gravet soldaterne i det her område op i løbet af i dag, ja, så er der altså formentlig nogen, der har plyndret det hele, når de vender tilbage i morgen. Og hvad er det så, de finder, og hvad gør de ved det? Jo, der er jo altså tale om tusindvis af faldende soldater, der ikke er identificeret. Så de graver altså skeletterne op, og alle de ting, de mener, kan identificere dem. Og her, det er til, en, til at rense for gas. Og endelig, så kan du se herovre. Det er fra en skulder. Lige han er fra krigsmarine. Dele af uniformer med for eksempel identifikationsmærker og medaljer og lignende er selvfølgelig rigtig vigtige i den forbindelse. Og når der er noget, der indikerer, at en soldat er fra et bestemt land, for eksempel Danmark, ja, så bliver skelettet og genstandene så sendt til myndighederne i det land, som så måske kan identificere den pågældende soldat. Men udover ting, som kan identificere soldaterne, så finder de altså også andre ting, som er ret så spændende. For eksempel, når man graver en sølvske direkte op af jorden, eller finder ammunition, der endnu ikke er affyret. Og især ammunition er der rigtig meget af. Massevis af patroner og patronhylstre. Et bjerg af hylstre fra affyrede tankgranater og flere mortergranater, der endnu ikke er blevet skudt af. You can see the Russian markings on the mortar grenade. Yeah. Yes. 81 mm. So they drop it in the tube. Yes. Der gemmer sig altså nærmest uendelige mængder af historiske genstande på den her halvø i Letland. Genstande, som rigtig mange gerne vil have fingrene i. Og i legenda, der ved de frivillige udmærket godt, at de ikke kan redde alle de glemte soldater fra gravrøverne. De har simpelthen hverken tid eller mandskab nok til det. Alligevel bliver de ved og arbejder så grundigt og hurtigt de kan, for at redde så mange som overhovedet muligt. Ja, det var altså beretningen om de tusindvis af soldater, der ligger under jorden og risikerer at blive glemt for altid. Og om de frivillige, der forsøger at redde, hvad de kan, så soldaterne kan få en ordentlig begravelse. Husk, at du kan læse meget mere om Hitlers vikinger, foreningen Legenda og deres forsøg på at komme gravrøverne i forkøbet på Histories hjemmeside, hvor de altså har skrevet en hel artikelserie om det her. De har i øvrigt også skrevet om det i den nye udgave af bladet Historie. Men altså, linket under videoen her, brug det, så får du altså gratis adgang i en hel måned til alt, hvad der ligger inde på hjemmesiden og den mobilapp, der følger med. Faktisk så ligger der inde på hjemmesiden nu en artikel, som kommer i den nye udgave af bladet, som ikke engang er på gaden endnu, men den kan du altså læse inde på hjemmesiden allerede nu. Og ellers håber jeg bare, at du nød dagens video, som jo bliver den sidste inden jul. Hvis du gjorde, så kyl endelig et like i vores retning. Det vil jeg selvfølgelig blive rigtig glad for. Og selvfølgelig, følg kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Tusind mange tak, fordi du så med. Og rigtig glædelig jul.